Her er vores tokanals fjernbetjeningsmodtager. Det er sådan, så når man får pakken, så følger der sådan et par fjernbetjeninger med her, som ikke er programmeret, når man modtager den. Og udgangene, de kan så sættes til at køre enten impuls eller til fra. Så hvis jeg for eksempel trykker på knap nummer 1, så vil relæ 1 aktivere. Næste gang jeg trykker på knap 1, så vil relæ 1 deaktivere. Og toeren kan så være en impuls på det andet relæ. Eller også så kan det være en impuls på det første relæ. Og det kan man så blande, sådan så at den ene fjernbetjening aktiverer den ene funktion, selvom det er knap 1, og den anden funktion på knap 1 på den fjernbetjening herover. Det er lidt forvirrende, men det man vælger her, det er fire funktioner, og så er den ligeglad med, hvad for en kanal, der bliver aktiveret. I princippet kan man sige, at knap 1 her sender en unik kode, og knap 2 sender en unik kode. Og det samme gælder her. Så i princippet her, der har vi fire nøgler. Og det er så to knapper per enhed. Men hvis nu vi tager det sådan helt simpelt, så kan vi jo sige, at jeg vil gerne have 1 til at aktivere relæet, og 2 til at aktivere relæ nummer 2, og det skal kun gøre en impuls. Jamen så lad os gøre det. Det jeg bare gør her, jeg starter med lige at trykke på den knap her, der hedder P1 en gang. Så tænder lampen, slukker og tænder igen. Det vil sige en gang blink, og så trykker jeg så på den fjernbetjening, jeg har udvalgt, og trykker på knap nummer 1. Når den slukker og begynder at blinke, så er den indlæst. Hvis jeg så ønsker at have knap 2 aktiveret, og den skal over på relæ 2 som puls, jamen så går jeg over her og trykker 1, 2. Og som I lader mærke til det her måske, så blinker den lige tænd sluk, altså to gange på den røde lampe her. Nu står den så afvendt, og jeg trykker på fjernbetjeningen. Sådan der. Godt. Og nu skulle du så gerne være sådan, så den ene tager den her, og den anden tager den der. Det fungerer. Lad os så sige, den anden fjernbetjening her, den ønsker jeg at have en on-off funktion på begge knapper. Altså, hvor jeg trykker på den, så aktiverer den, og næste gang, så deaktiverer jeg. Henholdsvis på udgang 1 og udgang 2. Jamen, så vil jeg prøve igen her. Det er så funktion nummer 3. Det vil sige, at jeg trykker 3 gange på den her P1 programmeringstast. 1, 2, 3. Så vil den her lampe så blinke 3 gange. Godt. Jeg holder knap 1 inde, indtil den blinker. Det gør den der. Og så funktion nummer 4 på knap nummer 2. Jeg trykker 1, 2, 3, 4 gange. Og hvis man skal tælle, var det ikke kun 3 gange. Lad os prøve at se en gang. Jeg tror, det var. Sådan der. Det var den ene. Trykker jeg på den igen, så deaktiverer den. Og så prøver vi lige med toeren. Ej, det var god nok. Så nu er jeg så separeret det. Så den her fjernbetjening, den kører on-off. Og den her kører impuls på de to. Og det kan man så blande helt op til 140 fjernbetjeninger. Hvis jeg så siger, at lille Lars her, han må ikke få lov til at aktivere den her, altså knap nummer 2 på hans fjernbetjening. Og hvis I lægger mærke til det, så var det impulsen, den kom med. Det vil sige, at det var vores første fjernbetjening. Godt. Så skal jeg så over på knap nummer 2 her, det er slettetasten. Og der skal man så holde knappen inde i 1, 2, 3 sekunder. Altså minimum 3 sekunder. Og så kan I se, så står den nu afventer med lampen. Jamen så holder jeg lige knappen inde. Og nu betyder det så, at min knap nummer 1, den fungerer stadigvæk. Godt. Men min knap nummer 2 har ingen funktion. Så man kan altså tænde og slukke for de her knapper, som man ønsker det. Det kræver bare, at man har knappen selvfølgelig, altså har fjernbetjeningen for at kunne slette. Hvis man ønsker at opgive det hele, jamen så kan man gøre her, ligesom jeg gør nu. Jeg holder den her P2 inde, og det gør jeg så i 8 sekunder. Og nu gider jeg ikke lige tælle sekunder, så jeg venter bare lige på at se lampen her. Når den tænder, så er mine 8 sekunder sådan set gået. Og så begynder den så at blinke for at indikere, at den sletter hukommelsen. Sådan der. Og nu er alle mine fjernbetjeninger sådan set døde. Der var ikke noget på den.
Der var ikke noget på den. Så kan vi jo lige afslutte med at indlæse bare en af knapperne. Så jeg tager lige P1, giver den en enkelt impuls. Den blinker en gang. Godt, det er altså puls på relæ 1. Jeg trykker på knap nummer 1 på en af fjernbetjeningerne. Det spiste den. Lad os se, om det også dur. Sådan der. Dødsimpel, skidesmart produkt. Hvis I kigger her på, hvordan man adskiller dem, så har man antennen her, den, ligesom, den holder den fast. Og så trækker man sådan set bare låget af. Herinde der har vi så en klemme for en ekstern antenne, hvis man har behov for det. Det er, hvis man skal have den ud igennem væggen og udenfor, så kan man så sådan en lille vinkel på med en tilsvarende antenne. Og herover de to øverste klemmer, det er forsyning ind, AC eller DC. Og så har vi udgang nummer 1 på de næste to klemmer, og udgang nummer 2 på de næste to klemmer hernede. Og hvis det så er, at man ikke har rækkevidde nok, så kan man faktisk sætte en repeater på. Så det fabrikken siger, det er, at man har omkring 100 meter tops mellem de her to enheder. Det kan være, det ikke er nok. Så kan man så gøre det, at man monterer den her ind i huset, og så har man så denne her et sted ude i marken. Og mellem de her to enheder, der kan man så have 500 meter. Og der har man så godt og vel 100 meter mellem fjernbetjening og repeateren. På den måde har man altså en meget lang afstand mellem enhederne. Så den duer også til den firkanals, der er af samme serie. Både den avancerede og den knap så avancerede. Det var lidt om tokanalen. Tak fordi I så med.